Marco Solberg, den der kamp, vi spiller mod Næstved, så bliver det 1-1. Altså, en flot præstation i dag. Ja, altså, jeg synes egentlig, vi går 100% efter det hele vejen igennem. Og få et mål til sidst, og forsøge at score et mål mere. Så jeg vil sige fin præstation for os. Vi ville selvfølgelig gerne have haft de tre, men de stod stærkt defensivt det meste af kampen og åbnede så lidt op til sidst, hvilket gav os nogle muligheder den anden vej. Og ja, jeg synes det var en fin præstation den dag. Nu er du godt af i første division, kan man sige. Ja, det synes jeg helt sikkert. Vi kæmper alt det, vi kan, og jeg synes, alle de giver den en fuld skalle, og ja, det synes jeg helt sikkert, vi gør.